Til OK18 der er det helt tydeligt, at vores medlemmer de taler om penge. De synes, at den løn, de får for arbejdet, overhovedet ikke står mål med det store ansvar, de hver dag bliver pålagt derude. Og derfor så må vi også konstatere med de private forhandlinger, der er i gang i øjeblikket, at vi vel kan aflyse krisen og sige, at der nu er brug for, at der bliver flere penge på bordet. Og det tror jeg, at vi skal gøre. Vi ved, at vi har en ligelønskamp, vi gerne vil kæmpe, og at vi ikke kan gøre det alene ved det her bord. Og derfor vil vores appel også være, at Christiansborg de kigger lidt på, hvordan sikrer vi egentlig ligeløn i Danmark. Men samlet set, så må man sige, at op til OK18, der har vi forventninger om, at vi i fællesskab kan sikre, at vi rent faktisk får nogle andre resultater. Og vi håber, at arbejdsgiverne de vil tænke de her forhandlinger som en investering i medarbejdere og i medarbejderes vilkår, kompetencer og løn, og ikke kun som en omkostning.